Jamen, velkommen til Grønlandsbankens nye podcast. Jeg sidder her i dag med Malik, og vi kommer til at have nogle gode snakke. Men jeg vil lige præsentere mig selv. Jeg hedder Christine Heiselberg. Jeg arbejder i Grønlandsbanken, filialleder for Manitok-afdelingen. Og Malik, vil du præsentere dig? Ja, selvfølgelig. Mit navn er Malik Sandgren. Jeg sidder som politikommissær i efterforskningssektionen i Grønlands Politi. Ja. Så det vi sidder med, det er de komplekse større sager, blandt andet økonomisk kriminalitet. Og mange tak for invitationen. Ja, det er jo helt perfekt, for det er det, vi skal snakke om i dag. Vi oplever jo større kriminalitet. Kunne du måske uddybe, hvordan i forhold til førhen og til nu med kriminalitet, hvordan har det udviklet sig? Ja. Hvis man kigger på de seneste par år, så er det jo sket en udvikling i teknologien, som har gjort det nemmere for de kriminelle at færdes på internettet. Ja. Og det er så der, hvor kriminaliteten sker, enten i form af bedrageri, får nogen til at opløse deres kontooplysninger eller overføre nogle penge. Så al den teknologiske udvikling har gjort det nemt for de kriminelle, at vi som borgere oplever, at hvad skal man sige, det tror vi på. Ja, det er meget nemmere. Det er meget nemmere. Man kan skjule sig meget nemmere. Ja. Altså, det er ikke ligesom, man bliver nødt til at tage en maske på og prøve at gå ind i et hus. Ja. Her er du helt anonym, og man kan ikke se dig. Nej. Ja. Og i og med, at der er så stor afstand, så er det nemt for de kriminelle i det teknologiske miljø, at færdes alt mulige steder i Grønland. Så det er ikke kun her i Nuuk, men det er også nogle forskellige steder. Ja. Og det er svært for os at efterforske i de sager, fordi det er så lukket, og der bliver brugt nogle forskellige bankkonto, som man ikke kan finde frem til. Så dem, der bliver fradraget deres penge, får nok aldrig deres penge tilbage. Ja. Altså det er i hvert fald svært for os at efterforske. Ja. Det er meget, meget spændende. Ja. Og i forhold til det, så har vi jo nogle forskellige punkter, jeg tænkte, vi kunne gå igennem i dag, som er de typiske måder, man kan blive svindlet på. Vi fra Grønlandsbanken, vi har en lille folder omkring gode råd til at undgå at blive svindlet. Og heri har vi nogle punkter, hvor dem vi oplever oftest, vores kunder oplever svindel på. Er du frisk på at tage en snak om dem? Ja, selvfølgelig. Ja. I forhold til for eksempel falske e-mails og sms'er, der oplever vi jo i Grønlandsbanken, at vores kunder også bliver udsat på, at de har modtaget en mail, som de tror på. Ja, som de tror på eller ikke tror på, men ofte så er der så også nogle link, de skal gå videre ind på, og hvor det så kan blive farligt i forhold til det. Og vi i banken, vi arbejder stærkt på, at vi undgår så vidt muligt at bruge e-mails, at det hele foregår via netbanken, fordi det er en sikker kanal at kommunikere på. Og vi vil ikke sende e-mails eller sms'er, hvor vi beder om følsomme oplysninger, for eksempel. Ja. Hvordan oplever I det? Altså, vi oplever det også, at folk har troet på de mails, der bliver sendt ud. Altså, det ser meget troværdigt ud. Altså, det ser ud til, at det er nogle myndighedspersoner, der har fremsendt dem. Så folk tror på dem, og så klikker videre på de forskellige links. For eksempel det link, som du nævner. Så det er så der, det begynder at blive færdigt. Fordi så kan de kriminelle gå ind i deres personfølsomme data, og så for eksempel kortoplysninger, og så få overført nogle penge til dig. Så nogen opdager det heldigvis. Men som udgangspunkt, så vil jeg personligt anbefale, at man aldrig klikker ind på det links der.
Det vil jeg selv aldrig gøre. Og det er også det, jeg anbefaler det almindelige borger at lade være med, sådan så at man skal ikke tage chancer. Nej. Og man kan jo sige det sådan, de er jo ikke ude på at stjæle din mobil eller din computer. De er jo ude at stjæle eller prøve at hacke dig personligt, så de kan udnytte dine personlige oplysninger. Ja. Og det er også det der med, hvor der er også nogle meget troværdige annoncer, for eksempel. Altså reklamer, som man synes, den ser godt ud, det tror jeg på. Ja. Og så klikker man videre, og så er der nogle reklamer, der siger, hvis du overfører x antal beløb, så får du x antal beløb også. Så for mig personligt, så vil jeg aldrig gå med til det, og det er vores anbefaling fra politiet, at man skal lade være med at tro på det annoncer og klikke på det annoncer, og sådan, så man undgår at blive taget i den. Ja, og der, hvor det kan være farligt, er jo også, at de her svindlere, de har det med at bruge for eksempel politiet, eller banken, eller en større virksomhed, som der kan virke troværdigt at skulle sende dem en mail. Så der skal man så lige, det kan godt være, at det ser ud som politiet, men i forhold til eftersnabel A'en, så kan det være lidt, så ligner det noget andet. Ja, det skal man være opmærksom på. Vi ser også, at der er sket noget kommunikation mellem den almindelige borger, og så en anden, der sidder foran en PC. Og det vi tit ser, det er, at folk bruger for eksempel Google Translate. Sådan så det er en, man skriver med, det er en, der snakker dansk. Så det er meget troværdigt, men det man skal kigge på, det er stavefejl for eksempel. Og hvis man ser stavefejl, så er det nok fordi man har brugt Google Translate til at oversætte, for eksempel hvis man snakker engelsk, så oversætter man jo til dansk, så er der nogle gange nogle fejl. Så det er en af de ting, som man skal kigge på. For mig personligt, så vil jeg aldrig gå med til at oprette noget forbindelse med en borger, som jeg ikke kender, hvis det ikke er banken. Ja, og hvis man er i tvivl, at man har fået noget fra Grønlandsbanken eller fra politiet, så vil jeg anbefale, at man ringer til sin rådgiver eller banken og spørger, er det her rigtigt? Er det nu rigtigt? Ja. Så det er en god anbefaling, og det vil jeg kun give dig ret i, at det er det, man skal gøre, hvis man er i tvivl. Og man skal ikke reagere på det, før man er helt sikker. Så det er ret vigtigt for os, sådan så vi undgår, at der kommer disse typer sager ind, og sådan så man undgår at blive narret nogle penge, som man måske ikke sagde igen. Ja, nemlig. Men altså, der er jo mange andre steder også, hvor de prøver at narre en. For eksempel, så kender vi jo alle sammen i forhold til nu, at man også kan handle eller sælge online. Der er meget med det her genbrug også, hvor på grupper, Facebook-grupper eller de her steder, hvor man kan købe. Og der er også en stigende grad, hvor vi oplever, at folk køber noget, som de aldrig modtager. Og har de allerede overført pengene af eget frivillighed, så er den jo sket. Og der er det nemlig svært for os som bank at kunne hjælpe til der. Og der tænker jeg, så henvender det sig til jer. Det gør det. Det er også en tendens, vi desværre ser. Fordi folk stoler på hinanden, så det er jo egne medborgere, som man rækker ud efter, fordi man er interesseret i at købe det ting, som det har sat ud til salg. Så er god tro, så retter det jo henvendelse og har en god dialog, får nogle aftaler på plads, og så lige pludselig, så enten så bliver man blokeret, eller også så kan man ikke længere kontakte påfældende. Og så har man allerede overført penge, og så hvad skal man så gøre efterfølgende? Det man kan prøve for at undgå det sker. Altså, man skal prøve at kigge på, om det er en falsk profil, der sælger. Og hvis det er en falsk profil,
så vil jeg holde mig tilbage med at overføre penge, medmindre jeg først ser varen. Så det kunne være en måde at undgå det på. Men det kan være svært på grund af afstand, fordi det kan også godt være, at hvis jeg for eksempel her nu, vi har sat nogle ting på salg, så er der en i Ludiset, der vil gerne købe det. Og så, hvad skal man så gøre der? Og så overfører man penge, og så bliver det ikke, så bliver varen ikke sådan afsendt. Og så lige pludselig, så står man der. Den måde, man kan undgå det på, det er, hvis man har nogle kontakter eller familiebekendte, få dem ud, og så konstatere og se varen, og konstatere, den er der, den er fin, og den ser ikke ud til at være stjålet din ansvar. Men den er lige så vigtig at tage med her, fordi det kan også være nogle stjålne varer, der bliver sat til salg. Men så kan man i det mindste prøve at se, at man undgår, at så har man set varen, inden man overfører pengene. Så på den måde, så er det en god måde at undgå det på. Det er også nogle gange, hvis det er for godt til at være sandt, så med prisen, man lige skal være opmærksom på det. Så enten så skal man kigge på kvitteringer, eller altså, nogle har jo måske mistet deres kvitteringer, så er det jo svært at se, det er herfra, jeg købte den til. Men jeg synes ikke, man skal tage nogle chancer. Så ender man med en sigtelse for at have købt stjålne varer. Det er heller ikke godt. Det er heller ikke godt. Så der er mange ting, man skal overveje, men i de fleste tilfælde, så er det min personlige overbevisning, at der er der er nogle gode aftaler, og der er nogle gode dialoger. Og hvis det er nogle dyre ting, så får lavet nogle købsaftaler. Og sådan så begge parter skriver under, så kan man altid henvise til den. I stedet for at man overfører pengene, så et stort beløb, så ser man ikke varen, og så er det svært. Hvad hedder det? Hvis vi bare lige hurtigt får gennemgået de her 2 andre, vi også sådan, ser, altså, som også er online, investeringssvindel. Der er jo rigtig mange, sådan noget som kryptovaluta, hvor folk oplever, at de faktisk ikke ser deres penge igen, og de bliver ikke investeret, som de lover, og de kan blive ringet op af en såkaldt investeringsrådgiver. Det virker meget troværdigt. Så det er svært også. Det er svært også, og det ser vi også fra politiet, altså folk anmelder, når det oplever, at det har fået en god dialog med en, som det tror på, som siger, at hvis du investerer i det her, så får du ekstra antal penge tilbage, og så bruger man sin opsparing, eller de penge, man har til at investere i dem. Og så ser man ikke pengene igen, og så kan man ikke længere kontakte personen. Men altså, man er ude af kontrol med sine penge. Og det er svært for politiet at finde frem til det gerningsmand, der er, netop på grund af, at folk er gode til at skjule det, fordi det bruger mange forskellige kontorer. Og hvis du overfører penge fra Grønlandsbanken til en anden konto, og så forsvinder det ud derfra, så er det svært at finde frem til personen bag, der har udført handlen. Så min personlige holdning er, at man skal holde sig væk fra det, især på det annoncer og reklamer, man ser. Hvis du investerer i, og de dukker jo op på Facebook, altså de sociale medier, så folk har en tendens til at tro, at det er rigtigt. Men som regel, så er det jo ikke rigtigt. Og der er, bare er det for godt, så er det nok. Så er det nok ikke sandt. Og så en vigtig en også, men egentlig også, som er svær, fordi det også har med følelser at gøre. Fordi altså kærlighedssvindel, dem ser vi jo også meget af, hvor der bliver og det kan være på datingsider, det kan være på sociale medier, man er kommet i kontakt med en, og så opstår der en masse følelser, og de lover en masse fremtidsplaner, og lige pludselig så kommer det, jamen
kan du lige sende mig penge til billetten, fordi så skal jeg nok komme, eller kan du sende mig penge til hospitalbesøg, eller du ved, og så kommer jeg om 2 måneder. Eller. Altså, når man er i en forelsket tilstand lige pludselig, så kan man ikke se alle de her faresignaler, der egentlig er. Og så kommer man til at overføre, og man overfører penge, og de penge får man aldrig at se igen, og den person kommer aldrig. Har I nogen oplevelser der? Det oplever jeg også desværre. Men det er vigtigt, så det er, at der har været sådan en indledende dialog før. Før det sker. Altså før man begynder at overføre penge, og så er der sådan en dialog først, som kan foregå i en periode. Og så begynder det der, kan du ikke overføre penge, så kan jeg komme over til dig. Og det, vi vil opfordre imod fra politiet, det er jo selvfølgelig, at man skal passe på, især hvis folk begynder at kræve penge, altså folk, man ikke kender, begynder at kræve penge for noget, altså, så er det nok, fordi de prøver at narre dig til at overføre nogle penge, og det er svært at gøre om på det, når det er sket, så det bedste måde at undgå det på, det er selvfølgelig at ikke overføre penge, og hvis de begynder at opkræve nogle penge, så de holder igen med at reagere på det. Så. God en. Første advarsel, kræver de penge. Så det kan også godt være, at der er en indledende dialog, der sådan er, der er en god tone, og der er sådan en god dialog, men lige så snart det begynder at overgå til at hvis du giver mig nogle penge, så altså det der lovninger om, at man vil gøre noget, man vil komme over, man vil, man vil købe en flybillet, altså det er for at når der er til at overføre penge. Malik, der er noget, der er et udtryk muldyr. I hvilken sammenhæng bruges det, eller kan du forklare lidt, hvad det handler om? Muldyr, det bruges jo som et udtryk for nogle personer, som overfører penge på nogle andre. Og det kunne for eksempel være, at du har skaffet nogle penge fra en kriminel handling. Det kunne være hashhandel, eller det kunne være andre tilfælde, hvor man har skaffet på en eller anden måde de penge på ulovlig vis. Og det vil man gerne sende til Danmark, enten til køb af en ny hash, eller betaling af bagmænden. For ikke at blive opdaget, at de penge, det stammer fra eks-person, så bruger de et muldyr i stedet for. Sådan så det ikke opdager, sådan så politiet eller myndighederne ikke opdager, at den eks-person har pengene. Så det er derfor, at de bruger de muldyr til at overføre penge for dem. Og de muldyr, de tjener så nogle penge for at overføre pengene, og så er der ikke nogen, der stiller spørgsmålstegn ved eks-person, der ikke har lavet ulovlig handling. Altså, og den, der nu laver den ulovlige handling også, hvem bliver det også? Det er både muldyrene og eks-personen, som vi bruger som eksempel. Det er mest, vi ser det mest i nogle organiserede kriminaliteter, og det kan nogle gange dreje sig om et stort kontant pengebeløb, når vi ser muldyrene. Så folk er meget kreative i forhold til at skjule penge, der stammer fra kriminelle handlinger. Så for at undgå at blive opdaget af myndigheden, så bruger de muldyrene. Ja, okay. Og det er jo også det, der kan opleves for eksempel fra vores virksomhed, at for eksempel nogle forældre kunne kontakte, at deres unge dreng, han er godt over 18, men han er måske blevet misbrugt på den måde, altså pengemæssigt, at de bruger ham. Og det kan jo være, at man måske ikke lige tjener så mange penge lige i nogle perioder, og så tænker man, det var da et nemt arbejde at udføre som en muldyr, men man kommer til at
grave sig selv ind i den her kriminalitet. Ja. Så det er også ret alvorligt, fordi det er jo samfundets penge, der for eksempel bliver overført til Danmark eller udlandet for den sags skyld, for at blive skjult fra myndighederne. Så vi ser det meget alvorligt fra politiets side, at den form for kriminalitet, og det er noget, som vi slår op på. Så det er noget, man skal virkelig overveje, når man får det tilbud, så skal man virkelig overveje, hvor stammer pengene fra, stille nogle kritiske spørgsmål, i stedet for bare at gøre det, og så håbe på det bedste. Det er vores helt klare anbefaling, at man skal lade være med det. Ellers, altså, som regel, så bliver man jo opdaget ind af de forskellige myndigheder, fordi det kommer på sporet af en i forbindelse med efterforskning. Så ender man med en sigtelse på det, og så kan det jo medføre noget glæde i straffeattesten, og det kan gå ud over din uddannelse eller fremtid. Så lige på det tidspunkt, så er det nok nogle nemme penge at tjene på, men det kan få nogle alvorlige konsekvenser i fremtiden. Nemlig, og det vi ser jo, det er også, altså skal du have et job, så skal du have din straffeattest med. Så vi ser det meget alvorligt, og i og med, at det er jo samfundets penge, der det vedrører. Og det er penge, som ellers kunne være brugt til grønlandsk samfund, som i stedet for bliver brugt af kriminelle til at overføre til udlandet, til ny køb af hash eller til betaling på bagmænd. Så det er meget alvorlig kriminalitet. Så det er noget, som vi ser meget alvorligt på, og vi vil stærkt anbefale, at man lader være med det, selvom man lige tænker, at det er nogle nemme penge at tjene. Så man skal være meget kritisk i forhold til det, man gør. Tak fordi du lige fik uddybet det. Det var en rigtig spændende snak, og jeg tænker, at vi skal til at runde af nu. Men igen, altså, vi har den her lille folder, og vi vil jo virkelig gerne anbefale alle, at de kommer og henter en her ved Grønlandsbanken, og så kan man, den er både på dansk og grønlandsk, og så læse til råds. Rigtig godt. Så vi vil kun anbefale det. Altså, lige for at læse tingene, lige for at læse, hvad der står i folderen, og lige forholde sig kritisk til alt det, der foregår på nettet, hvad enten det er investering, eller købsalbytte, eller hvad det nu kan være, alt hvad der rører sin egen økonomi, så skal man lige lade være med at reagere så hurtigt, sådan så man lige tænker sig om. Det vil nok være vores bedste anbefaling. Altså, og hvis man er i tvivl, så er det nok bedst, at de kontakter sin rådgiver eller en fra Grønlandsbanken, der måske kan rådgive en ud af den situation. Tak, Marie, for at være med i dag. Det var så lidt.